Så det kunne også være et skib til en jagt, som jeg ikke kan finde ud af at bruge. Jeg har købt, fordi jeg har mange penge, og så har jeg lige pludselig mistet det. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort. Jeg kunne ikke komme væk, jo. Så har haft en afterburner på, man kan prøve at flyve væk, jo. Det er det, jeg skal finde ud af, hvad man gør, når der er nogen, der laver sådan noget warp disruptor. Hvordan man skal komme ud af det. Mit wow er der nok stadig. Man kan jo nok komme til det, fordi de er der stadig. Så bare et sted lige med det samme igen. Bort. Map. Odin. Set destination, close, lock, undock. Ja, 160 millioner. Koster 125 ETH. Så jeg betalte 25 millioner for meget på det her.
Så skulle lige ordne en masse småting. Skulle lige spise færdig, vaske tallerkenen. Drik halv liter mælk, toiletter, vaske kænder, pus briller, rehår, pus næse. Nej, jeg har set før, og der er rigtig mange, men så er jeg ikke klar over, at der var sådan super kraftige nogen i dag 06. Man kan godt være, så mister man altså sit skid, så er det altså bare med at komme væk. Hvis man ikke er sådan et kæmpe battleship. Men altså nytter ikke noget, fordi jeg kunne ikke finde ud af at bruge sådan battleship. Jeg ved ikke, hvad man gør, når de låser ens warp fast. Hvordan man skal komme ud af det. Så hvis det er der stadig, så jeg kan ikke nå hen til mit wow, så mister jeg det her skib også til 150 millioner. Så. Jeg skal også lige have reset det der view, det er låst så fast. Jeg kan ikke gøre noget med det view. Så jeg skal ikke flyve derude med sådan en mærkelig view her. Jeg skal også have en rute, så jeg kan trykke på autopilot. Nej, når de angriber, så laver de sådan noget anti-warp. Man kan ikke flytte sig. Man kan ikke flyve væk. Jo, det kan man godt, så man ved, hvordan man gør. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Når man bliver låst fast, anti-warp bliver låst. Du kan ikke stikke af. Så hvis det skib ikke er kraftigt nok, jamen så kan man ikke, og jeg har ikke nogen våben på. Vi tager autopiloten fra Luke. Og så Luke my ship. Så virker mit zoom, og det sender sig igen, og så skal være en app. Nu skal jeg have en destination på til Gita for eksempel, så jeg kan klikke på autopiloten, hvis jeg ser den. Nu tager jeg noget på autopiloten. Så vi hopper derud i bælt 5-1. Så må der en trucker, de ligger der en time eller to, men der er så ikke gået en time nu. Og der er også mange spillere, der er mange, der kan være forbi der. Jump for hulen der. Så nu er mit view logget helt fast her. Det var så 5-1. Hvis jeg hopper lige ind i dem nu, så mister jeg det her skib også til 160 millioner. Så. Jeg kunne starte med at flyve hen til mit vrag og så åbne mit vrag. Om jeg kan gøre det. Se, de er der stadig. Reek. Approach. Åben. Åben min cargo. Ej, jeg kan knulle. Gå nu hen for helvede, mand. Selector. Stack. Select for helvede. Det kan jo ikke være der i. Og så på. Våb nu væk.
Så jeg fik det. Så må de jump ud. Lad os se, hvad der var i. Så du skal ikke derud igen. Så det var jeg ikke klar over, at der var sådan nogle super kraft endnu. Jeg fik min cloaking device. Fik min feeding container tilbage. Men altså, det er jo slet ikke, der er 7 millioner, der står der. Så den koster 5 millioner. Så må lige dog i landstation. Så det var altså lige før, jeg har mistet mit skib endnu en gang der. Og det er meget dumt måske. Jeg kunne prøve at trykke på min cloaking. Men jeg tror ikke man kan, når de først har logget en og sådan noget. Jeg tror ikke man kan trykke på sin cloaking. Men det gør også med miner. Det er jo med sin mineskib til 300-400 millioner og sådan noget. Mister man sit skib. Lad mig nu komme til Gita der. Så jeg skulle også bare droppe det. Kunne jeg droppe det og bare fløde til Gita eller droppe det og så købe den anden gang. Så lager så meget, man kan ikke engang se det kommet på. Så er jeg sådan en dem slægtende i Gita. Så jeg har ikke på min quickbar. Den er så nu compact. Så
skal ikke købe herude. Det koster altså kun 200.000, det er til salg 800.000 stykker. Drop det der, fordi det er sådan nogle snydepriser, de har. Så alt er jo helt vildt dyrt. Og mange mangler mine droner, så køber vi 5. Jeg skal lige se, om det er ude 0,5 eller en åndssvagt. Der er det så ikke. Så må lige købe ting ad gangen, fordi det er nemmere at gøre det. Så lige få hentet de der minedroner. Autoplug på. Så må lige hente nogle minedroner. Det skulle jeg prøve selvfølgelig. Jeg har den der kloaking, jeg skulle prøve, når de har logget mit warp drive. Det kan man nok ikke, fordi når de har låsting, når man er blevet låst af en fjende, så kan man ikke bare bliver usynlig. Så jeg kan jo slet ikke, spille, hvis jeg ikke kan finde ud af sådan noget helt grundlæggende, hvordan man kommer ud af sådan noget warp. Altså nogen, der låser ind i warp, man ikke kan stikke af, hvordan man låser sådan noget op. Så der er sådan nogle kæmpe fragtskib. Koster 3 milliarder stykker, sådan faktisk skib. Det kan være samme spiller. Samme spiller, der er to forskellige konser, der laver sådan en flåde. Der laver sådan en fleet med sig selv.
Og så fik jeg da ikke engang med på video, fordi mit kamera var zoomet sådan helt åndssvagt. Eller en åndssvagt, jeg zoomer ind på noget tekst. Så blev jeg angrebet, som stod sådan der. Men altså, det tager muligt. Det er nok først i morgen, jeg kommer. For det tager simpelthen så langt, mit kamera løber tør for strøm hele tiden. Jeg er også træt, og nu er det i aften nu. Nu er klokken 6, jo. Jeg skal så meningen, jeg er lige lidt tidligere offline i dag.